er det, der har slået en prut? Jeg ved ikke, om du har slået en prut, Otto. Det kan være, det er lugteriet, der lugter. Lugteriet? Hvad er det? Jo, men her der har vi 6 forskellige lugte. Og så kan du prøve at teste din lugtesans, og se, om du kan gætte, hvad der er hvad. Ej, det gider jeg ikke. Lugtesans er jo ikke særlig vigtig. Jo, for eksempel i tilfælde af ildebrand, så kan du måske lugte røgen og nå at opdage den, inden at ilden den breder sig. Er der slet ikke noget, du synes, der lugter? Jo, gammel mælk, det lugter ikke særlig godt. Lige netop. Tit når mad det lugter dårligt, så betyder det, at vi ikke skal spise det. Sure sokker, de lugter altså også rigtig væmmeligt. Vidste du godt, at hvis du for eksempel lugter af sure sokker hele tiden, så vil du til sidst vende dig til det, og så kan du slet ikke lugte det mere. Ej, det er jo ikke særlig godt. Så synes de andre bare, at jeg er en sur sok, og jeg ved det slet ikke. Jeg vil altså godt tage den test alligevel. Okay, her har vi en skærm med nogle forskellige svarmuligheder. Prøv den første, se om du kan gætte den lugt. Det lugter som våd hund. Så trækker jeg den våde hund ned. Prøv den næste lugt. Ad, det er fisk. Nu har jeg valgt min svar. Nu håber jeg bare ikke, jeg lugter dårligt.